Opels firmabilsprogram udmærker sig ved attraktive beskatningsværdier, klassens absolut laveste totalomkostninger og færdige firmabiler inklusiv alt. Når vi siger firmabiler inklusiv alt, så husk på, at du ikke skal lægge 30.000-40.000 kroner til de oplyste beskatningsværdier for at få metallak, navigation, P-sensorer og lignende med i handlen. Det har din Opel allerede.